Du skal fortælle os om matchfixing, som også findes i badminton. Hvornår fandt du ud af det? Jeg vil sige, jeg har haft en anelse og fornemmelse om det i længere tid. Jeg kan ikke forestille mig, at badminton ikke er ramt ligesom så mange andre sportsgrene. Det er en sport, hvor det er forholdsvis nemt at matchfixe, fordi der kun er en enkelt involveret part, man behøver at have fat i. Så jeg har haft en formodning længe, men sådan helt specifikt så blev jeg kontaktet i juni måned under Japan Open, da jeg var ude at spille turneringen der, og fik et tilbud om selv at være med til at matchfixe min egen kamp. Så der blev jeg da i hvert fald 100% bevidst om, at det også foregår i badminton. Og hvordan bliver man kontaktet? Det er jo i sagens natur hemmeligt, og det er lyssky forretning der. Så hvordan bliver man kontaktet med sådan et tilbud? Jeg blev kontaktet via Facebook, og egentlig meget overraskende af en person, som jeg havde haft samtaler med før og nogle gange over de sidste par år. Han havde aldrig rigtig givet mig indtrykket af andet, end at han var repræsentant for et catcher-firma, som gerne ville i kontakt i forhold til en sponsorkontrakt. Men her i Japan, da han kontaktede mig, der var det altså med en lidt anden agenda, og det handlede udelukkende om, jeg havde lyst til at være med til og fikse den kamp, som jeg nu engang skulle spille i Japan. Det kan jo virke altså sådan helt vanvittigt, at der bare tigger sådan et tilbud ind på Facebook, helt åbent, kan man sige. Hvad tænkte du, at det her var rigtigt, eller kunne det være en joke? Eller hvad tænkte du, når det bare kommer på Facebook? Altså, først og fremmest så blev jeg virkelig overrasket. Jeg sad faktisk og lavede noget skolearbejde lige da det skete. Og fordi jeg i forvejen også havde snakket med ham før, så var det ikke lige det, jeg havde forventet, at han ville skrive om. Han startede bare med at spørge mig, om jeg var klar til turneringen, og om jeg følte mig i god form. Og det tænkte jeg var et meget normalt spørgsmål. Fordi du kendte ham i forvejen? Ja, så kun via Facebook. Jeg havde haft en korrespondance med ham der et par gange tidligere, men slet ikke relateret til noget som helst ulovligt eller noget. Det var kun om min karriere i forhold til om det ketchermærke, som han påstod, han repræsenterede, om de kunne være interesseret i en sponsoraftale. Så hvad kendte du ham som, inden han skrev til dig på Facebook? Ja, han var ansvarlig for det her ketchermærkes sponsoraftaler, især i Europa. Det var egentlig det, jeg kendte til ham inden da. Hvad tænker du om, at han skriver til dig på Facebook? Altså, at han ikke kontakter dig personligt, mund til mund, eller så der ikke er nogen beviser. Altså, hvad tænker du om, at han bare skriver det til dig? Altså, jeg synes jo egentlig, det er lidt uintelligent, og jeg var ret overrasket over, at det var den måde, han gjorde det på os. Jeg havde forestillet mig, at hvis sådan noget det skulle ske, så ville man enten blive ringet op, eller blive kontaktet ansigt til ansigt. Fordi det er jo ret tydeligt for mig, eller ret nemt for mig nu at bevise, at han rent faktisk har givet mig det her tilbud. Jeg har det jo stående på skrift og kunne hurtigt tage et par screendumps af det, og det har jeg selvfølgelig også gjort og indrapporteret det. Så det overraskede mig, og ja, jeg synes, det virker en lille smule mærkeligt at gøre det den vej rundt. Men siger det noget andet måske? Siger det noget om risikoen for, at det får konsekvenser? Ja, altså, det kunne det selvfølgelig godt. Altså, det kan godt være, at han ikke forventer, at konsekvenserne er så hårde, og at chancen for at blive nubbet ikke er så stor. Men altså, jeg har selvfølgelig gjort, hvad jeg kunne for at få ham til at blive ramt af det her ved at indrapportere ham til det internationale badmintonforbund. Og så har de kørt sagen videre derfra. Jeg kan ikke rigtig gøre så meget mere end det. Men når man sidder der, du er i gang med at lave noget helt andet, så kommer der det her tilbud. Hvad tænker du så? Altså, er du fristet i kort øjeblik? Nej, overhovedet ikke. Det er slet ikke det værd. Hvad er tilbuddet egentlig i kroner og øre? Jamen, jeg har aldrig fået et beløb fra ham faktisk, fordi jeg afviste det så hurtigt. Jeg overvejede at spørge mere ind til det, for ligesom at have en stærkere sag mod ham. Og prøve at høre ind til, om det var noget, han havde erfaring med, og hvor mange penge, der var at tale om. Men jeg var også lidt bange for, at når jeg skal indrapportere det, at det så faktisk kunne se ud som om, at jeg havde en reel overvejelse om at matchfixe, og det havde jeg på ingen måde. Selvom der selvfølgelig kan være mange penge involveret potentielt set, så er det ikke det værd, fordi det er mit liv, det handler om. Badminton, det er det, jeg lever af, og det er det, som jeg synes er sjovt, og det er det, jeg gerne vil lave. Og matchfixer du én gang, jamen, så er du fanget i det net resten af karrieren formentlig. Og det er bestemt ikke noget, som jeg har lyst til at begive mig ud i. Prøv lige at forklare os, der ikke ved lige så meget om badminton, som du gør. Altså ude i Østen, hvad er badminton for en sportsgren derude?
Jamen, det er kæmpestort. Især i lande som Malaysia, Indonesien og Kina, der spiller vi tit for udsolgte haller. Jeg faktisk også i Japan, hvor jeg spillede der. Der er flere tusind tilskuere til alle de her store kampe. Og de bedste spillere, jamen, det er ligesom de bedste fodboldspillere herhjemme. Altså, det er kendte ansigter og nogle af de største sportsnavne i de lande. Altså, det er en virkelig populær sport på højde med de mest populære sportsgrene herhjemme. Og det har også betydning for mig, den måde, man spiller på de her kampe på? Jeg forestiller mig i hvert fald, at der bliver spillet væsentligt mere ude i Asien på det, end der gør her i Europa. Og hvordan spiller man på en badmintonkamp? Der er altså, mange hvad måder. Kan man spille på? Ja, der er mange måder, du kan spille på det. Du kan selvfølgelig spille på, hvem der vinder kampen, vinder og taber. Du kan spille på, hvem der vinder og taber de enkelte sæt. Og så kan du som regel også spille på, hvem der kommer først til 5 og først til 10, først til 15. Og du kan faktisk gå så langt ned, så du kan spille på en enkelt bold. Altså, hvem vinder det 10. point, og hvem vinder det 11. point. Og det er selvfølgelig også med til at gøre, at det er en sportsgren, som er god at matchfixe. Fordi hvis jeg laver en fejl, hvor jeg slår bolden 5 cm ud over sidelinjen, så er der ikke nogen, der kan se, om jeg gør det med vilje eller ej. Fordi når jeg spiller mit bedste, så skyder jeg også bolden ud over sidelinjen eller bolden i nettet. Der er jo en vis fejlret, så det vil være nemt at skjule for den enkelte spiller, hvis man bare fikser nogle enkelte bolde. Og du kunne faktisk også, når man kan spille på en måde, i virkeligheden tabe et par bolde med vilje, og så i øvrigt vinde kampen, hvis man er bedre end sin modstander og godt ved på forhånd. Altså, der er mange muligheder her. Man kan faktisk godt deltage i matchfixing og stadigvæk vinde sin kamp. Det kan man sagtens, og det kan også sagtens være efter aftale med den anden spiller, hvis de involverer begge spillere. Så det kan sagtens lade sig gøre stadig faktisk at stå som sejrsager til sidst, og så alligevel have været med til at lave noget, der ikke er helt i orden. Altså, du har spillet badminton siden hvornår? Siden jeg var 5 år, så jeg er 23 år nu. Og det er vel stort set dit liv? Jamen, det er det. Altså, mit liv, det handler om badminton. Det er det, jeg bruger næsten al min tid på. Så det er mit liv. Hvordan, altså sådan helt, hvordan har du det med, at din sport er inficeret, kan man sige, med simpelthen gemensnyderi? Jamen, det synes jeg er altså en forfærdelig ting, men jeg tror ikke, at badminton er hårdere ramt end alle mulige andre sportsgrene. Jeg synes mere, det er et samfundsmæssigt problem, end det lige er badmintonmæssigt problem. Så jeg føler ikke, at det er noget, som vi som sportsgren selv er skyld i. Det er mere den retning, som samfundet desværre sådan har udviklet sig i, kan man sige. Men jeg håber, at der kan blive sat en stopper for det, men det ser altså, det er en problemstilling, der er svær at løse, fordi det er så nemt at snyde, som det nu engang er. Men der er ingen tvivl om, at det er en sort plet på badminton, men det er det også på sport generelt set. Og det er jeg da træt af, fordi udover badminton, så elsker jeg også alt muligt andet sport. Og det er jo med til at tage noget af glæden, både for mig som udøver, men også hvis jeg er tilskuer til noget, at jeg ikke kan være 100% sikker på, om det, der nu foregår, det er en ærlig kamp. Ja, for jeg er sikker på, at der er mange seere nu, alene ud fra det, du har fortalt os nu, som næste gang, de ser en badmintonkamp, ikke kan være med at tænke, hvis der kommer et overraskende resultat, eller en meget overraskende hurtig føring, eller hvad det nu kan være, at det må en helt rigtigt, det der foregår. Ikke? Ja, og det kan jeg sagtens selv tænke også, når vi ser badminton, og nu har vi også en anden matchfixing-problemstilling i badminton, som handler om, at landsmænd nogle gange aftaler indbyrdes, hvem der skal vinde og tabe her. Der er så bare ikke penge involveret, men det er i forhold til at kvalificere sig til VM og OL-turneringer. Og der er det tit forbundene, der bestemmer, hvem der skal vinde de her kampe, så de kvalificerer sig. Så der ved vi som badmintonspillere, at de kampe, de er aftalt. Men vi kan selvfølgelig ikke bevise det, fordi hvordan beviser du, at nogen taber med vilje? Ja. Så det problem har vi også i vores sport. Så jeg sidder, jeg vil ikke sige tit, men jeg sidder der og ser badmintonkampe, hvor jeg tænker, at det, der foregår herinde, det er ikke rigtigt. Men jeg vil så også understrege, at det er selvfølgelig langt, langt de fleste kampe, hvor jeg føler, at tingene de går rigtigt til. Du fortalte, at du længe har haft på fornemmelsen, at der var snyd, der var kampe, der var fikset. Hvordan kan du vide det, også før den her henvendelse? Jeg kan jo selvfølgelig ikke vide det med sikkerhed, men når man er så godt inde i sporten, som jeg nu engang er, så kan du hurtigt fornemme, når du ser en kamp, og du kender de spillere, der er involveret i kampen, når du kender deres niveau og deres spillemæssige kvaliteter, så kan du hurtigt fornemme, om de spiller
100% til, eller om de måske ligger på 95%. Og mere skal der ikke til, for når du ligger på det niveau, vi gør, og rent faktisk vinde eller tabe. Altså det er små procent, der afgør det, og det kan man hurtigt fornemme. Man kan jo så ikke altid vide, om det er fordi, de har fikset en kamp, eller om det er fordi, de er småskadet, eller nu bare ikke lige er motiveret den dag. Men man støder på kampe, der ser mærkeligt ud, og resultater, som er, jeg vil sige, decideret urealistiske. Og det handler så sport selvfølgelig også om, at der er kampe, der er overraskende, men det giver alligevel ingen mening, hvis eksempelvis en slovak taber til en malaj eller noget i den stil. Altså det... Da du sad der og afviste det her tilbud, og i øvrigt jo beder ham om at sige til sin kontakt, at han skal stoppe med at fikse kampen. Du sender også et link til, hvor han kan rapportere det. Hvad har du ligesom prøvet at tjekke ham bagefter? Ja, jeg har været inde og kigge en del på hans Facebook-profil. Det gjorde jeg med det samme, fordi jeg selvfølgelig blev lidt nysgerrig på, hvem han reelt set var, fordi han jo tydeligvis ikke var den person, som han først havde udgivet sig for at være. Og der var næsten det mest skræmmende ved at kigge på hans profil, det var, at han blandt andet havde billeder med nogle af topspillerne, fordi han har været ude til nogle af de her turneringer, og så ligesom poseret sammen med dem. Ja. Og om de lige ved, hvem han har været, det kan jeg selvfølgelig ikke vurdere ud fra et billede, men jeg synes, det er en lille smule skræmmende at se en person, der åbenbart er så dybt involveret i det, at han faktisk også har let adgang til alle spillerne. Ja, for han optræder jo netop i helt tydeligt i venskabelige forbindelser med stort set verdenseliten på sin Facebook. Ja. Og det er selvfølgelig lidt specielt, når man ved, hvad han øvrigt rejser rundt og tilbyder, for eksempel en spiller som dig. Ja, det synes jeg er lidt skræmmende. Men man må også bare sige, at det er ikke så svært faktisk at få adgang til at komme ind til de her turneringer backstage, hvis man gør en indsats for det. Så jeg kan sagtens se, at det kan ske, men det er da ikke sjovt at se, når man så ved, at han er involveret i matchfixing, at han kan komme så tæt på, som han kan. Og hvad gør du så, efter du har sendt den besked til ham? Jamen, jeg kontaktede BWF's internationale forbunds direktør direkte, fordi jeg ved, at den her betting whistleblower-form, den går direkte til ham. Så jeg skrev til ham og spurgte, om jeg skulle udfylde den igen, eller om vi bare kunne klare den over mail med det samme. Men jeg skrev til ham lige kort efter vores samtale, for at informere ham om, at jeg havde fået det her tilbud, og hvordan jeg skulle forholde mig til det. Og hvilket svar får du? Men han svarede faktisk rigtig hurtigt. Det er en dansker, der hedder Thomas Lund, der sidder i den stilling, og han svarede mig rigtig hurtigt. Han synes, at jeg havde gjort det helt rigtigt i situationen. Og jeg forklarede, at jeg egentlig gerne ville have spurgt mere ind til det, men jeg var lidt bange for, at det kunne kaste et dårligt lys over mig selv. Og det mente han heller ikke, at jeg skulle have gjort. Og så sagde han, at han ville kigge på sagen og ville vende tilbage, så snart han havde noget nyt. Og det gjorde han så allerede senere samme dag, hvor han så faktisk har sat en politiundersøgelse i gang, fordi den person, der tilbød mig matchfixing, han er fra Malaysia, og i Malaysia der er al form for betting åbenbart ulovligt ved lov. Så det er ikke bare ulovligt at fikse kampen, det er simpelthen ulovligt at spille på dem? Ja, det er i hvert fald det, som Thomas han fortalte mig, derfor har de politianmeldt ham i Malaysia, fordi han, det er jo ret tydeligt, at han på en eller anden måde i hvert fald er involveret i spil på badminton. Og der skal jeg lige forstå, altså når Thomas Lund sætter sådan noget i gang, er det simpelthen ved, at han så kontakter det lokale politi? Er det sådan, det foregår proceduren? Ja, det vil jeg tro. Det ved jeg faktisk ikke med sikkerhed, men altså han skrev efterfølgende til mig for at få min udtalelse på engelsk også. Jeg havde selvfølgelig skrevet med Thomas på dansk. Det er nu engang det letteste. Ja. Men han ville så meget gerne have min udtalelse om, hvad der er sket på engelsk, så han kunne videregive det til politiet. Og det fik han så, og så er jeg blevet lovet at blive holdt opdateret i forhold til, hvad der videre sker. Og jeg har så ikke, nu har jeg ikke hørt noget i nogle måneder, så jeg ved ikke lige, hvor sagen står pt. Det er sådan små 4 måneder siden, at du fik tilbuddet på mail, på Facebook her. Ja. Vi har jo ikke hørt noget om det, før du nu fortæller os det. Nej. Os, der ikke lige bevæger os i de eneste cirkler i badmintonverdenen. Hvorfor træder du frem nu med den her historie? I første omgang så bad Thomas Lund mig om at holde det lidt for mig selv. Også i forhold til, fordi der var en politiundersøgelse i gang for ikke at ødelægge noget for efterforskningen. Og nu sidder du så her og deler det med seerne. Hvorfor synes du, at det er vigtigt at være åben om det her?
Jamen, det synes jeg, det er, fordi jeg synes, det er vigtigt for de spillere, der måske ikke er helt lige så erfarne som mig, ikke har været med i lige så mange år, at de også finder ud af, at det foregår faktisk også i vores sport. Nu har vi hørt rigtig meget i medierne om, at det foregår i tennis, og det foregår i fodbold, og ja, det foregår rigtig mange steder. Og jeg tror, altså jo mere klar over man er, at det foregår, jo lettere kan du også tage stilling til, at det her det er noget, som vi ikke vil være en del af. Og det tror jeg bliver, eller det håber jeg bliver en lille smule lettere for lidt yngre spillere at se, hvis nogle af de mere rutinerede kræfter også står frem og tager afstand til det. Og også bare for generelt at sende et signal om, at det er ikke noget, som vi accepterer i badminton heller. Altså sidste gang, du diskuterede det her med Thomas Lund og det internationale forbund, der var jo meldingen til dig, holdt det lidt tæt til kortene. Nu sidder vi så her. Ja. Og det er jo ikke ligefrem at holde det tæt til kortene. Nej. Holde kortene tæt til kroppen, hedder det. Er du sikker på, at I er helt enige om dig, Thomas Lund og forbundet, hvordan det her bliver håndteret nu? Nej, det føler jeg mig sikker på, at vi ikke er enige om. Men nu føler jeg, at der er gået så lang tid, siden jeg indrapporterede det, at jeg har svært ved at se, hvordan det her det skulle hæmme efterforskningen. Og jeg respekterer fuldt ud, at han bad mig om det i forhold til at ikke gøre deres efterforskning vanskeligere, men jeg har svært ved at forestille mig lige nu her 3-4 måneder efterfølgende, at det har nogen som helst negativ indflydelse for dem, og specielt fordi efterforskningen går i Malaysia. Og selvom der er mange, der ser det her program i Danmark, så er jeg ikke sikker på, at vi kommer så meget ud til Østen. Nu er du en diplomatisk mand, men er du 100% enig i, at det er dig, der skal sørge for, at det her kommer ud på den her måde? Og det er ikke for eksempel er nogle af de ansvarlige, der sørger for, at det her det bliver kendt bredt? Jeg synes, det burde være egentlig begge parter, der kommer ud med det. For jeg tror, det har en anden effekt over for de andre spillere, når det er en spiller, der selv står frem. Vi er mere på niveau med hinanden, end hvis det er en eller anden forretningsmand, altså en direktør, eller hvem det nu kunne være fra BWF. Men jeg vil også ønske, at de talte åbent om det her matchfixing-problem. Som jeg også nævnte tidligere, har vi også noget, hvor det ikke er penge, der er involveret, men hvor det er forbundet internt, og det nægter de at stille op og udtale sig om. Og den retningslinje er jeg ikke enig med dem i, men nu sidder jeg ikke i deres job, så det må de jo selvfølgelig selv bestemme. Men ved jeg ikke sidder her, så gør jeg i hvert fald, hvad jeg kan. Jeg kan jo ikke desværre styre præcis, hvordan de gerne vil håndtere det.